I dagens afsnit er jeg taget til København for at hilse på en gammel kending, nemlig Kim, som skal køre et af de nye borehoveder til selve metroen. Men inden vi kommer alt for godt i gang, skal vi hilse på en anden god gammel kending, nemlig Jesper. Vi har jo fulgt Jesper gennem en del programmer her på vores kanal, siden hans debut på DR i De Unge Truckere. Og jeg tror, at det er bedst, at Jesper selv fortæller, hvad der er nyt. Hvad er der sket, Jesper, med dig og Janni? Vi har fået en lille søn. Han er et halvt år gammel nu her. Dejlig lille spirvip. Masser af energi. Rigtig fin smil, han kommer med til far, når han kommer hjem. Hvordan får du det til at passe med dit kørsel? Jamen altså, det er indtil videre Janni, der tager den hele... Hele ugen, og så i weekenderne, der får jeg selvfølgelig lov at have masser og skæg sammen med ham. Hvordan ser du ud i forretningen? Hvad er der sket nyt? Hvad ligger du at køre med? Vi har en del kølekørsel, og vi har fået noget kørsel med noget dagdistribution også. Så er der kommet to nye chauffører til, så der sker en masse. Godt, jamen så ser vi vel mere til dig. Vi skal snart til at holde jul, og så tror jeg, vi følger op på dig næste år. Skal vi ikke prøve det? Jo. Ha' det godt så længe, Jesper. Vi ses og hils Janni og den lille Jonas. Ja. Ha' det godt. Jesper, han skal videre, og det skal vi selvfølgelig også, fordi vi skal tilbage til København nu. Here's what I like. Laying on the beach with sunlight in my eyes. Laughing with my friends under the sky. I Storkøbenhavn gør man alt, hvad man kan for at øge den kollektive trafik. Og en af tiltagene her er selvfølgelig metroen, som har boret sig vejen frem under København siden 2002 og nu er taget i drift. Den næste etape i denne forbindelse er det, de kalder for M4, som strækker sig fra Nordhavnen og hele vejen ned til Sydhavnen. Selve borehovedet er kommet til Danmark med et skib fra Kina, og hele konstruktionen er over 100 meter lang. Kim må som sagt køre selve borehovedet, som i dagens anledning er malet i Dannebrogs farver, og er næsten 6 meter bredt og vejer ca. 50 tons. Det er jo aldeles ikke første gang, at vi hilser på det her køretøj fra Skak Specialtransporter i Røde Kro, fordi jeg har mødt denne bil flere gange. Så lad os lige hurtigt ridse op, hvad hun er for en, den her vogn, som nu trofast har tjent hos Skaks siden 2012. Og når jeg kommer ned på pladsen ved Skaks, så kalder jeg den her bil for dronningen, for jeg synes faktisk, at hun er ret majestætisk. Chassiset på den her MAN TGX 8x4 4BLS, som det hedder så fint, har en teknisk totalvægt på 41 tons, og hun er udstyret med en 6-cylinder motor, som yder 540 hestekræfter, og har et newtonmeter på 2.500. Gearkassen er en rigtig blokvogns trækkerversion i form af en ZF12 AS Tronic gearkasse med automatiseret gearskift og en WSK momentomformer, som er MAN's udgave på det, I andre nok kalder for en konverter, og som muliggør en slidfri igangsætning, når man har de helt tunge byrder bag på krogen. Og derudover så har hun selvfølgelig en retarder, som det hedder i folkemund, som hjælper med at skåne selve bremserne. Selve opbygningen af køretøjet har Skak selv stået for. Men nu tilbage til Kim. Selve transporten af det her borehoved og alt andet, hvad der hører til, går fra Nordhavnen ind i selve København, tværs igennem selve centrum af København og ned til Sydhavnen, hvor boringen skal starte. Jeg skal jo smine, ja. Der er film på den ene side og paparazzi på den anden. Ja, det er helt galt. Jeg er ikke vant til at filme sådan. Nu har de spottet dig. Ikke med tøj på dig. Kim har tidligere kørt for en almindelig vognmand i det sydlige Jylland og kom ved et tilfælde til at køre tungvogn. Udfordringerne og sammenholdet, siger han, er det, der virkelig gør det her helt unikt, og han kan virkelig ikke se sig selv køre almindelige stykgods mere. Du skal venstre om lyskrydset her.
selve ruten af den her transport, som selvfølgelig er fastlagt af politiet ved en godkendelse, går som sagt tværs ind igennem København, og det er nok også grunden til, at vi skal køre den her om natten. Kraftigt, man kommer til storbyen, Kim. Ja, det er fandme lækkert. Downtown med Kim. Det er jo her, hvor Arbi er. Ja, det er okay, Kim. Så når du kommer over, så prøver du med. Til modsætning til for eksempel Tyskland, hvor jeg tidligere har fulgt en del specialtransporter, må vi køre uden ledsagelse af selve politiet. Og ledsagervognene, som guider os ind igennem de trange gader, sørger for, at trafikken bare kører. Og de her drenge, de gør faktisk et rigtig fantastisk job. Vi klarer hele den her rute på cirka 10 km på omkring 50 minutter. Og vi får kørt selve borehovedet ind bag hegnet på Sydhavnen. Og er nu klar til at få det her hejs ned i selve hullet, så boringen kan starte. For mig har det igen været super spændende at følge en specialtransport, for jeg synes virkelig, det er spændende det her. Og jeg glæder mig faktisk til, og jeg håber, det bliver i 2024, at borehovedet det kommer ud på den anden ende igen, og vi får lov til at flytte det her borehoved igen. For selvfølgelig, så skal det transporteres væk fra metroen igen. I mit kommende afsnit, som også er det sidste afsnit for i år, tager jeg nordpå, for jeg skal hilse på det, der kommer tættest på julemanden i MAN-regi, nemlig Kent Jonsson fra Sverige, som har er med i et tv-program, som hedder Frosne Vega på TV3. Og ham skal vi hilse på, inden vi går på juleferie. Fordi i næste afsnit, der løfter jeg også sløret for, hvad der ellers sker i min lille virksomhed. For jeg har købt en ny bil, og den skal I få lov til at se de første billeder af i næste afsnit. Kør forsigtigt, pas på jer selv, like og subscribe, og så ses vi snart igen. Ha' det godt så længe.